Jeg hedder Chloe, og jeg går i 7. C på NSG. Jeg hedder Vilma, og jeg går i 8. B på Niels Steensen. Det bedste ved at gå på NSG er helt klart det fællesskab, at uanset hvem man er eller hvor man kommer fra, så er der altid plads til en. Det bedste ved at gå på Niels Steensen er nok fagligheden og fællesskabet. Jeg synes, at fagligheden den er sådan, jeg synes, lærerne kommer forberedt til team, og de vil gerne lære fra sig, hvilket jeg synes er virkelig fedt. Og så også bare fællesskabet, synes jeg er gode venner fra min klasse og fra årgangene og sådan noget. Og jeg synes jeg bare, at skolen har gode værdier.